Hej igen alle sammen. Denne gang kigger vi lidt nærmere på denne gamle sag her. Det er en Apple iMac G4. Og så er der så nogen, der måske stiller sig spørgsmålet, hvorfor hulen har du en iMac G4 stående? Den er da rimelig gammel. Hvad vil du overhovedet med den? Grunden til, at jeg valgte at anskaffe mig den her iMac, det er faktisk designet på den. Jeg synes, det er en af de designs på almindelige computere i vores tid, som er mest markant anderledes. Vi skal tænke på, at denne her maskine her, den er cirka 5 eller 6 år gammel. På det her tidspunkt, der var maskiner, eller PC'er og også Macs faktisk, sådan lidt nogle grå, kedelige kasser. Men så valgte man så at tænke radikalt anderledes og lave det her design. Lad mig lige kort starte med at vise lidt om maskinen. Heroppe der har vi skærmen, og se her, skærmen kan drejes rundt. Den kan vippes fremad og opad, og skærmen kan simpelthen drejes rundt, ikke 360 grader, men den kan drejes helt rundt fra den ene side til den anden. Nu støder skærmen så godt nok på væggen her, men ellers så kunne dreje helt rundt. Og skærmen kan komme sådan helt ned til gulvet. Hvis det her det havde været en helt ny maskine, man havde lavet fra ny af i dag, så er jeg næsten sikker på, at den ville have haft touchscreen. Den ville være fantastisk at have stående i et køkken eller i en stue som musikanlæg med en touchscreen til. Selve skærmen, det er en 17-tommer skærm, og det er almindelig fladskærm. Altså den type fladskærm, man fik for 5 år siden, 6 år siden. Men faktisk en rigtig god skærm. Og selve maskinen her, jamen i dag, når vi snakker Apple, jamen så snakker vi typisk om specielt byggede maskiner, hvor delene er fabrikeret til at passe perfekt ind i. Det sjove ved den her, det er, at man kan godt se, at den her maskine er lidt gammel. Fordi indmaden i den her, det er faktisk fuldstændig almindelige standardkomponenter, hvor man så fra Apples side dengang byggede en pæn skal udover for ligesom at gøre det bedre. Noget andet vi skal se, det er her, at det er de her højtalere. Disse højtalere her, de fulgte med maskinen, når man købte den, som er total nice, hvor man kan se selve højtaleren inde i glaskuglen her. Og de spiller faktisk også ganske udmærket. Og så selvfølgelig så blev den leveret med et Apple-tastatur og en Apple-mus, en nyere udgave end den, jeg har. Eller det her det er så en nyere udgave end den, som der rent faktisk fulgte med. Vi kan lige prøve at afspille her en sang, så vi lige kan mærke lidt om, hvordan det er. Lad os prøve en gang her. Det er måske en lille smule svært at høre på sådan en video her, men de spiller faktisk meget godt af sådan nogle computerhøjtalere at være. Min tanke med den her, det var, at jeg ville have brugt den til sådan en fuldstændig almindelig surf- og mail-computer-ting, som under alle omstændigheder måske kunne gøre brug i mit stue eller mit køkken. Og det fungerer egentlig også okay. Maskinen her er blevet upgradet til OS X Lion. Og Leopard og kører ganske udmærket, og så har jeg fået upgradet maskinen til at køre med 2 GB RAM. Jeg havde også haft en forhåbning om, at jeg gerne ville have haft smidt Bluetooth i. Jeg havde bestilt et Bluetooth-modul, men kunne desværre ikke få det til at passe. Det eneste, der er lidt problem med den maskine, det er, at man godt kan mærke, at den er lidt gammel, og den ikke er alt for hurtig. Hvis jeg en dag bliver træt af det, at den ikke er hurtig nok, jamen så ender jeg skam nok med at pille hele indmaden ud af boksen her, og så prøve at modde en nymodens Mac Mini ind i den her kuppel her, og så se om jeg kunne få en Mac Mini ud af det, der rent faktisk virkede. Men det var alt for denne gang. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv ind til mig. Det er Rommesmi på Twitter, og ellers hernede under. Hej.